Kan I alle sammen finde en grøn? Der er faktisk en grøn herovre, Lasse. Jeg kan bare tage herovre. Det er ikke nok. Jo, tak. Vi kan godt lade os gå sammen. Det er bare fordi... Sådan. Hvad med dig, Signe? Du kigger, det er i år. Ja. Så stiller jeg lige nogle andre spørgsmål. Morten, hvad laver du, når du er sammen med dine venner? Jeg spiller PlayStation. Er du god til det? Ja. Ja. Alice, hvad laver du, når du er sammen med dine veninder? Så synger vi. Synger I? Og ser film og hygger os om onsdagen. Ja, det lyder meget hyggeligt. Ja. Næste spørgsmål. Har du en bedste ven eller veninde? Og så skal I simpelthen have hånd på grøn. Okay, du kan godt gøre sådan en Ja, Jeg synger derovre. Lasse, så spørger jeg dig. Hvad er en god ven for dig? Hvordan er man en god ven? Jeg har en dejlig tak på min ven. Det er Allan. Det er ikke nogen ven, jo. Det er Morten, Det er Allan. Jeg kan ikke lide Allan. Jamen, det er ikke Morten, der er en god ven. Jo, det er Morten. Ja. Hvorfor er Morten en god ven? Han er en dejlig blå øjne. Jeg har det hele verden. Det var sødt. Nå, er I klar til et nyt spørgsmål? Ja, tak. Det var godt. Spiser du sundt? Hånd på rød. Eller højere. Lasse, længere hen på vinduet. der er rød herovre. Ja, du har hånden ned, så skal du tage på dig. Jeg er bare ned på. Ja, jeg kan bare være sammen her. Okay. Se. Så spørger jeg, hvad hedder du? Ida. Ida. Ja. Hvorfor spiser du sundt? Jeg gav en gang imellem. Ja, hvorfor? Fordi det er fundet og slanget sig. Ja. Og det er også noget motion og Hvad skal man spise, hvis man skal spise sundt? grønt. Grønt? Det er noget salat. Ja. Eller æble. Eller æble, det er nemlig rigtigt. Nå. Så skal vi have et nyt spørgsmål. Spiser du frugt eller grøntsager hver dag? Fod på gul. Så kan vi det igen. Der er også en derovre. Der er også en plads herovre. Ja, vi kan sagtens... Vi rykker sammen igen. Over til pigerne. Ja. Og det er pigerne mod drengene nu. Ja. Nå, hvem skal vi spørge? Signe! Vil du have et spørgsmål? Ja. Ja. Hvorfor spiser du sundt? Ved du det? Nej. Nej. Er der andre, der ved det? Alice? Så man ikke bliver... Så man ikke bliver tyk? Ja. Ja. Nå, nyt spørgsmål. Spiser du slik eller chips mere end én gang i ugen? Hånd på gul. Ej, hold på gul. Ja, vi skal have det. Ej, Hvordan hvis man gør det? det kan jeg. Det kan jeg faktisk godt. Nå, Morten. Ja. Hvorfor spiser du det? Jamen, jeg spiser ikke slik mere, Ikke mere? Hvorfor? fordi jeg prøver at tage mig. Men så skal du ikke sætte din hånd på, hvis jeg ikke spiser det. Så skal du op og stå. Op og stå igen. Hvad med dig, Lasse? Det gjorde jeg ikke. Det gør du heller. Så skal du også op og stå. Så er det kun Spiser I slik? Ja, jeg gør. Ja? Det kan jeg faktisk godt. Hvorfor? Det kunne det weekend. Det gør jeg også. Så 3. Ja, hvorfor? Jeg ved det ikke, hvorfor. Nej, er det fordi, det smager godt? Ja. Jeg havde lidt det samme. Og nogle gange bliver jeg kaldt for sukkermus. Så stikker jeg af. Hvad så, sukkermus? Ja, så sinemus. Er I klar til et nyt? Ja. Går du til fest? Fod på grøn? Skal vi herovre? Skal vi lige være her alle sammen? Ja, så. Ej, så skal vi alle sammen være. Hvad med dig, Signe? Går du til fest? Ja. Ja. Nå, er I klar til et nyt? Ja. Har du prøvet at drikke alkohol? Fod på gul? Det kan jeg faktisk ikke. Hvad med dig, Lasse? Det er jo ikke prøvet at drikke alkohol. Nej. Nej. Jo, Lasse. Du kan godt lide en øl, kan du ikke det engang? Ja. Det er også alkohol. Nej, jeg tager ikke.
Hvad med dig, Signe? Har du prøvet at drikke alkohol? Ja? Flere gange. Flere gange. Morten, Ja. hvad sker der, når man drikker alkohol? Så bliver man fuld. Bliver man fuld? Hvad sker der så? Ja, så bliver man svimmel og dårlig. Okay. Hvad sker der, inden du bliver svimmel og dårlig? Jeg ved ikke. Det ved du ikke. Er der nogen, der ved? Ved du det? Jeg bliver kærlig, når jeg er fuld. Ja. Nå, lille Allan. Nå, lille Allan. Så er jeg. Jeg er allerede fuld, Det så. var det godt, at alle kan mærke. Hej. Hej, så vil du være med? Ja. Ja. Du var lige nå lidt endnu til CDB, kan du ikke det, Anja? Jeg skal også. Jeg skal huske en ting. Jeg skal sige, det er en kæreste. Ja, du skal CDB. Det var i orden. Ligesom mig. Ligesom dig. Hvornår er det, I skal gå? Jeg går kvart i 8. Det er først. Er det kvart i 7? Ja, kvart i 7. Hvor er Ja, jeg? det er klokken 7, det starter. Eller det er kvart i 8. Hun læser nogle spørgsmål, Klokken og så siger hun, hvis det er en ting, man Så er det svarer først ja halv til. 8, der starter. Så siger hun for eksempel, at man skal sætte sin hånd på blå, og så skal man hen og gøre det. Eller fod, eller et eller andet. Og så får man nogle spørgsmål. Du må gerne være med, hvis du har lyst til det. Og hvis du ikke har lyst til at svare, så behøver du heller ikke. Nej, der er ingen tvang. Men prøv at hoppe med, hvis du har lyst. Og hun hedder Anja. Anja. Så er der 2 af jer. Jeg er ved at blive gammel. Hvad siger du? Jeg er ved at blive gammel. Ah, men du er ikke mødt dig før. Så er du også en af de kloge. Ja, hun skal lige huske, jeg er lige blevet 35. Det er rigtigt. Hold da. 35! Er I klar til et nyt spørgsmål? Ja. Har du prøvet at ryge hånd på gul? Jeg har prøvet, men jeg ryger. Nej, men far du har prøvet, så må du sætte din hånd på gul. Okay. Hvad med dig, Signe? Ja, så Har du prøvet at ryge? Jeg kan heller ikke. Hvad med dig, Anja? Men jeg ryger aldrig. røg i Du ryger smil. aldrig. Se, Alice. Hvad sker der, når man ryger? Man får ondt i halsen, og så vil man sådan, taler man helt underligt. Okay. Og så lugter tøjet helt vildt dårligt. Jeg har nemlig en far, der har røget en gang, og da han kom ind, Så smagte du hans cigaretter, eller hvad? ja, Allan, jeg bliver nødt til at gå i benzin. Til jorden, Signe. Vi ses. Kom med salat nu. ja, det er ikke godt taget først. Er I klar igen? Ja, tak. Har du en kæreste? Hånd på grøn. Jeg er ikke kæreste nu, jeg har haft. Det er helt i orden. Men jeg har en kæreste. Altså, du Har du en kæreste? Nu skal du have hånden på den grønne farve. Og Der er en derovre. det har jeg også. Er det vipse? Nej, Hvem er det? det er Line Det er fra Line. Christiansfeld. Det er jo simpelthen så En jeg har gået bag mig sammen med. Jo. Børn er så med Line. Anja, hvad vil det sige, man er kærester? Hvad betyder det? Forelskelse. Så er man forelsket? Hvad mere? Hvad sker der? Og kærlighed. Ja, det. Kærlighed? Ja. Og man kriller i maven, når man er Og hånd i hånd. Ja. Og kys. og kysser. Hvad siger du, Hans? Og jeg er blevet forlovet Er du blevet forlovet? Tillykke med det. den 31. marts 2012. Det er lidt siden så. Ja, Det har været for lang tid, der er hjemme. ja. Er I klar igen? Ja, tak. Har du nogensinde været i seng med din kæreste? Fod på gul. Ja. Så hopper jeg fra. Men jeg har prøvet, men tæller det som munden, som sex, eller... Det synes jeg ikke. Okay, Det vil du stå der med os. ja, hej. Har du prøvet det? Ja, jeg har prøvet det. Så skal du også på gul. På fod på gul. Nå, på den anden side. Okay. Se, så spørger jeg simpelthen, altså kan man godt have sex med andre end sin kæreste? Kan man det, Morten? Nej. Nej? Hvad siger du ellers? Nej. Jo, man kan, men der er nogle kærester, der bliver jaloux, og der er nogle kærester, som ikke bliver jaloux. Men hvis du nu ikke har nogen kæreste, kan du så godt have sex med en anden en? Jo. Det er så for eksempel Morten, hvis jeg ikke havde nogen. Eller Lasse. Hvad er det, Lasse? Skal vi tage et nyt? Ja, tak. Ja.
I til prævention? Ved I, hvad det er? Beskyttelse. Hvad er det? For eksempel p-stave, p-piller, kondomer. Kender I til dem? Jeg gør det. Det kender jeg faktisk Ja, godt. så må I sætte en fod på rød. Jeg har p-piller. Du får p-piller. Hvad med dig, Anja? Kender du til det? Jeg vil sige en gang til. Kender du til det? Til p-piller, p-stave og kondomer og sådan noget? Ja, jeg kan godt det der kondom der. Ja, hvad med dig, Lasse? Kender du det? Nej, det er helt i orden. Har I selv prøvet nogle af dem? Har du været på p-stave måske? Ja. Ja. Og nu er jeg blevet steriliseret. Steriliseret. Ja. Nu behøver du ikke noget på det. Nej, nu er det næsten ligegyldigt. Ja. Hvad er det for børn? Hvad med Nej. dig, Ida? Jeg har p-piller. Jo. Jeg har det. Nå, En gang slutter med. skal vi have en ny? Ja. Okay. Har du været syg inden for den seneste måned? Hånd på rød. Jeg har faktisk en god historie. Det var faktisk i går. Alice har været syg. Jeg var lige. Hvad siger du? Alice har været syg. Den her, der sidder på gulvet her. Ja. Morten, hun er i gang. Du kan godt blive stadig smittet bare lille på hånden, hvis jeg kysser dig. Ej. Det var nemlig den her i går, og i mandag og tirsdag, så Ja, har du ondt i halsen og Ja. godt forkølet. ja. Og har haft næseblod, så Ja, det er heller ikke sjovt. nej. Nå. Er du nogle gange ked af det? Hånd på grøn. Jeg har det hånd på grøn. Det Nej, er hånd på rød. Hånden. Hånden er der, eller... Hvad med dig, Anja? Jeg har en god historie. Må jeg høre? Fra sidste år. Jeg har mistet min far sidste år. Ja, der blev du i hvert fald meget ked af det. Ja, det kan jeg forstå. Hvad med dig, Lasse? Er du nogle gange ked af det? Jo. Ja. Hvad med dig, Ida? Jeg har ikke ked af det i dag. Ja, du var faktisk lidt ked af det, fordi jeg var på sygehus lige før. Ja. Det var jeg. Så det er noget, man en gang imellem bare bliver. Ja. Ja. Hvad var sådan en savne af Astrid? Ja, gang med dem gør jeg. Mm. Super. Så prøver vi en ny. Er du oftest glad? Fod på grøn. Glad. Jeg har altid været glad. Ja, lige nu er jeg glad. Jeg kommer lige af det 3 dage. Der er plads til alle. Der er plads. Og så er jeg lige herovre. Hvordan føles det, når man er glad? Ida? Det bliver man jo dejligt inde i. Så bliver man helt varm. Også dejligt. Det er sådan, så bliver man bare, og så savner man ikke sine venner. Og... Hvad siger du, Lasse? Ja. Nå, ja. Prøv at se. Nu er det... Prøv at se ham. Er du glad? Jeg ved Morten. Og Morten er vel også glad for dig, det kunne jeg se. Er I klar? Ja. Trives du på Camellia-huset? Fod på rød. Jeg har da fået på rød. Hvad med dig, Ida, Lasse og Anja? Du var også glad for det. Ja. Det er bare sådan. Ja, bare Du tager bare en farve. Jeg kan ikke godt komme igennem her. Jo. Bare. Hvad laver I på Camellia-huset? Piller i næs? Nej. Nej, nu skal vi så Nej. det så. Vi har sådan en kampagne, at vi tager skridt. Mm-hmm. Faktisk. Den her uge her. Ja. Det gør Jeanette faktisk også. Ja. Så har du... Vi skal bare have gået en masse, jeg har dem siddende lige her. Jeg har gået mange skridt i dag. Alice, du går hjem helt op fra fødsel. Ja. Og i multiface. Og multifax. Ja. Det er rigtigt. Hold da op, 16.693 skridt. Sådan. Så... Langt over i 10.000. Ja, og jeg skal også til EDB, og der skal også gå. Så... Det er altså sejt, det synes jeg. Er I klar til en ny? Ja. Ja, så. Har din familie betydning for din sundhed? Altså hvis man har det godt med sin familie, har man det så, er man så også sund? Spiser man så mere sundt?
Og er man mere glad? Hvilken farve skal vi sætte på? Hånd på blå. Den er blå. Nu skal du ned Jeg på tror, I snyder mig lidt alle sammen. Gør I ikke det? Dag, Morten. Jeg ved ikke, at har du det godt sammen med for eksempel Faste Olga? Gør det? Jeg har så meget. Ja, hende er du tit sammen med. Ja, hende er også helt vildt med. Er du glad, når du er sammen med Faste Olga? Er du glad, når du er sammen med Faste Olga? Ja, Skal du have hånden på grøn? Nej, på blå, undskyld. blå. Jeg tager det her. Hvad med dig, Lasse? Er du ikke glad, når du er sammen med din familie? Der Eller ligger driller faktisk de der nogen hele blå tiden? på, Der er også nogle derovre på døren. på døren. Så kan I bare gå derover, I to. Hvad med dig, Anja? Hvad så? Er du ikke glad, når du er sammen med din familie? Ja, det er altså kun i morgenfag. Men er du ikke glad, når du er sammen med din mor? Ja. Skal du have hånden på blå? Nå, Også nej, der er dig, ikke Lasse. noget her. Jeg kan lige godt have den her. Det gør jeg også på. Men han har bare fået en på. Er det ikke okay, jeg også? Det er helt okay. Det sker der ikke så meget med. Nå. Hvor mange har en arbejde på Nordhøj? Det gør jeg. Hvor arbejder du hen i det? Jeg har været med i Christiansfeld. Du arbejder nede i Christiansfeld. Men det er også en del af Nordhøj. Er det Kongensgade, du er nede i? Ja. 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 Hvad laver du? Jeg er på en troffendag på Taxfest, men I var også. Okay, så I er alle sammen på Nordhøj. Det er på Nordvej. I hvert fald dem, der er her. Og du er også lidt i Føtex, så du er både på Multiplex og i Føtex. Ja, jeg har 2 Du er i jobs. praktik. Nej, Nå. begge 2 fast ansat. Hold da ferie, mand. Som dig. Når man afleverer flasker i Føtex, så er det en talis. Ja, det er da sejt. Ja. Det skal jeg da huske. Ja, så skal du op i Kolding Syd, Ja, det er lidt, den er oppe i syd. Det er så vi skal åbne. Er I klar? Ja. Har Nordhøj betydning for, hvordan du har det, så skal I have en hånd på rød. Forstår I spørgsmålet? Du er glad, når I går på arbejde. Ja, det er jeg. Så skal du have hånd på rød. Det er jeg også. Ja, det skal I to der også, skal I? Ja, Er I ikke glad, når I er på arbejde? Ja. så begge 2 bare på foden. Hånd på rød. Der er blandt andet en bag Jeanette, kan jeg se. Det er også en over på den hvide. Jeg kan være, ja. Og der er faktisk også en, der er også en over på den anden vindue. Se, så kan du rød til den. Hvad med dig, Lasse? Du vil helst have foden på. Så gør du det. Ellers så kan jeg ikke komme op igen. Ej, det er i orden. Hvad laver I på Nordhøj? Så ved jeg, hvad nogen af jer laver. Maleri. Jeg siger ikke, at jeg laver. Det vil jeg ikke sige, Morten. Nej, kom nu. Ej, synes du ikke, de andre 2 søser her skal vide, hvad du laver? Jeg vil også gerne vide det. Jeg bliver helt nysgerrig. Jeg bliver også nysgerrig. Det er det nu. Jeg laver en masse ting. Det er ikke sådan noget produktion, du laver, Morten? Jo. Hvad laver du egentlig? Jeg sidder og maler. Du sidder og maler. Ja. Kunstner. Jeg laver forskellige maler og tegninger. Ja. Nej, det er kunstuddannelsen, er de i gang med. Nå. Morten er ungdom. Og jeg er i køkken. Du er i køkkenet. Ja. Sejt. Jeg har været der. Er I klar til en ny? Ja. Dyrker du motion dagligt? Fod på gul. Jeg gør ikke. Det kan fx bare være, at man går hjem fra arbejde, eller man går en tur, eller man cykler en tur, eller... Det er ikke Kom med jer. Vil du ikke sammen her? Ja, vi kan godt sagtens. Gør du det, Ida? Ja. Ja. Så skal du have fod på gul. Jeg tror, der er en gul plet herovre. Over siden af Lasse. Det er lidt lettere at komme derover. Hvad med dig, Lasse? Så kan du komme Du med. går, du går også Dyrker ned du motion om dagen? Nej. og du går derned til bussen. Nå, Og også okay. kickboxen. Ja, så du skal også over til den gule sammen med de 2. Du er en sej gut. Du skal da have foden på gul. Nej, det gjorde du. Jo. Gør ikke det. Det gør det ikke. Godt så. Hvad sker der, når man dyrker motion? Ved du det, Anne? Jeg går på arbejde, Mm. og jeg får hjem igen. Ja. Jeg går ikke. Jeg tager bybussen. Går hen til bussen. Det er Men hvad sker der med ens krop, når man dyrker motion? Øhm, Hvad? Man bliver glad? Ja. Nej, det gør den ikke. Jo, kroppen bliver glad. Ellers sidder man bare inde og spiller Playstation, så bliver kroppen sådan her. Det kan godt være, at du skal have foden på den der kugle.
Hvad siger du, Ida? Hvad sker der med kroppen, når man dyrker motion? Så bliver jeg mere slanker. Man bliver slankere. Ja, der Morten, det stop. Så prøver vi en ny en. Bliver du glad af at bevæge dig? For eksempel ved dans, eller kickboxing, kunne jeg høre, eller hvis man løber, eller man cykler, eller man går til zumba, eller når man går, så skal man have en hånd på blå. Hånd på blå, der er nogen herovre, kan jeg se. Hvad siger du, Lasse? Jeg er jo ikke dum, mand. Det er nu for piger. Ja, men så er kickboxing. Bliver du glad af det? Der på døren, der er blå, 2 blå. Ja, jeg er nemlig god til dans. Mm. Jeg er god til dans. Og det er jeg også. Ja. Undskyld, Lasse. Hvad laver man til kickboxing? Jeg har nogle prøv, jeg har den her. Ja, og så bokser man. Og vi har dem, Det er sådan nogle ræber, de bruger til sådan noget. det er hæppende. Ja. Okay. Så får du da også noget godt motion der. Det er jo sådan nogle øvelser, jeg godt læser på. Hvad laver I andre? Der var nogen, der sagde danse. Ja, det var meget. Ja. Nej. Det var jeg alle tøser. Ja. Hvad er det for noget dans, I laver? Mavedans. Til mavedans, ja. Og vi har danset sammen med Ida på bygden, så... Heldig. Det var også en mavedans herovre. Ja. Ja. Hvad laver du, Morten? Jeg spiller hockey. Er I klar til sidste spørgsmål? Ja. Er du lykkelig? Fod på blå. Ja, så kan vi bare Ikke mig, jeg er ikke lykkelig. Nu er det fået deroppe. Er du ikke lykkelig? Nej. Ja, kom nu da. Ikke. Kom nu. Jeg svømmer ikke. Kom nu. Nej, ikke morgen. Okay, Morten. Ikke. Er du ikke lykkelig, Lasse? Er du sur? Morten. Har alle drillet dig for meget? Det gør jeg ikke. Jeg fik lige en morgen. Det kan jeg godt forstå. Jeg har været bad. Hvornår har man det allerbedst? Hvornår har du det allerbedst, Ida? Ja, det er bade og omkring. Det er det, man har været det her. Der var nogen herinde, der havde en kæreste. Er det ikke rigtigt? Har man det allerbedst, når man er sammen med sin kæreste? Mhm. Er den hjælpen? Hvordan kan man ellers være lykkelig? Er nogen, der ved det? Kærlighed. Af kærlighed? Både fra ens kæreste, men også ens venner eller familie, er det du tænker? Og sex også nogle gange. Og sex også. Gør det dig lykkelig? Ja. Ja. Okay. Hvad siger I andre? Jeg blev lykkelig af at danse og gå og... Ja, det er kun og for tøs. jeg løber faktisk også. Det er meget sejt. Jeg har faktisk prøvet sammen med Ida og Astrid og 2 personale løb stafet rundt. Sådan en såsøen rundt. Det er da sejt. Ja, det har jeg godt. Ja. Var det ikke sidste år? Jo. Jo. Og jeg vil Hvad med i siger år. du, Lasse? Hvornår er du lykkelig? Når du er nede i Morten, ikke også? Det der med morgen. Ja. Det er helt i orden. Det er hele verden. Ved I hvad? Tusind tak, fordi I gad at spille. Vi har taget nogle frugt med til jer. Vi skal bare have lov at skylle det først. Det skal I da velkommen i. Herude.